Ja, hej. Jeg har arbejdet med bogen Faldet, og den er skrevet af Albert Camus, den franske filosof og forfatter, i år 1956. Og det er et eksistentialistisk værk. Men hvorfor? Ja, det må jeg vende med til at finde ud af til sidst. Lille cliffhanger der. Så sidder I sikkert der og tænker, hvad handler dog det der værk om? Jamen værket i sig selv, det centrerer sig om vores hovedperson, Jean-Baptiste Clemens. Vi befinder os hovedsageligt på en bar i Amsterdam omkring havneområdet. I baren der støder vi på Jean-Baptiste på en fremmed, som han begynder at føre en dialog med. Han begynder at snakke om forskellige tider i hans liv og oplevelser, hvilket egentlig betager ham den fremmede, der forestiller man mødes med. I form af sådan nogle slags flashbacks, der hører vi egentlig om hans liv, hvor vi ser, at han var en succesfuld forsvarsadvokat i Paris, sammen med at han havde en del venner og en masse elskerinder. Og ja, han var egentlig sådan generelt bare sådan en god samaritaner. Han levede egentlig bare sådan det gode liv, indtil den her specielle oplevelse, som han aldrig vil glemme. Det var en skæbnesvanger nat, hvor han sådan på vejen hjem hører sådan skrig ved en flod, og så står han så i det her dilemma, om han skal undersøge sagen, eller ej, og han vælger dog ikke at gøre noget ved det. Og den oplevelse, ja, den ændrer egentlig vores ellers gode Jean-Baptiste. Han begynder at få sådan en skyldfølelse, som han sådan gennem bogen vokser og vokser, og hans liv begynder lige så stille at falde fra hinanden. Og ja, han er egentlig vores mest centrale person, da det egentlig er ham, vi nærmest hører om, eller det er kun ham, vi hører om. Og vi hører som sagt, at han var en succesfuld advokat i Paris, og han virker sådan udadtil til at have sådan et rimelig godt liv. Vi hører sådan, at han som sagt en god samaritaner. Han var altid klar på at hjælpe de blinde over gaden, vise vej til en nykommende i byen. Han ville hjælpe dig, hvis din bil var gået i stå, og han elskede egentlig sådan at give almisse, bare generelt hjælp. Alt i alt sådan generelt sådan en generøs menneske. Og han siger selv på et tidspunkt, det er så på side 24 nederst, hvis du måske har bogen derhjemme til fritidslæsning. Specielt eller ej, så hævede den mig længe over dagliglivet, og jeg følte, at det svævede, bogstaveligt talt, i mange år som jeg sandt at sige, stadig længes tilbage imod. Så vi hører egentlig sådan, at han nærmest svæver på en lyserød sky, at sådan, han kan nærmest ikke gøre noget forkert. Han lever bare det gode liv. Og han mener egentlig også på sådan en måde, at han er sådan godkendt til at leve til den her lykke, fordi han lever lykkeligt. Og vi hører egentlig også på et tidspunkt, at han siger, at han ikke er sådan specielt religiøs, men at han samtidig på en måde mener, at han er udvalgt, at hans succes egentlig ikke kun er hans egen fortjeneste, men og ikke egentlig er noget, der er sket ved sådan et tilfælde. Og ja, al hans succes, elskerinder og så videre, det er sådan egentlig hans måde, hans måde på at kunne fastholde det her sådan grundlag i hans liv, hvilket som sagt ændres efter den nat, hvor han hører skriget. Præcis det tidspunkt, hvor han hører skriget, og egentlig kigger tilbage på kvinden, så står han egentlig over for sådan en korsvej. Han har et valg, han skal tage nu. Et nødvendigt valg. Og ja, du kan egentlig sige på en måde, at det er egentlig der hans eksistens egentlig går op for ham. Og han vælger så ikke at undersøge sagen, hvilket egentlig hører videre til det fald, som egentlig sker. Og efterfølgende, der begynder han egentlig at reflektere over sin tilstedeværelse her på jorden. Det er egentlig ikke noget, han har sådan tænkt på så meget, eller det har han faktisk overhovedet ikke, sådan, før han oplevede det her. Og han siger også på et tidspunkt, at han levede sådan dobbeltliv, og at alle de her venner udadtil egentlig ikke er hans venner. Han siger det egentlig på sådan en lidt mærkelig måde, men at han egentlig på et tidspunkt tænkte på at begå selvmord for at straffe hans venner, men så indså han sådan senere, at ingen af dem egentlig ville føle sig straffet, men bare overrasket. Så ja, han har faktisk ingen venner. Han prøver egentlig at køre den her ydre succes, selv efter den her oplevelse ved at tage en masse sager og på en måde glemme det, der egentlig er sket. Og hans liv, det fortsatte egentlig i sådan et pænt stykke tid, som om intet egentlig var sket. Og han fik en masse lovprisninger fra dem, han egentlig arbejdede med osv. Men
det går så også galt på et tidspunkt. Der er en rimelig central passage, for min mening, på side 70. Ja, det var på det tidspunkt, at tanken om døden meldte sig ind i mit dagligliv. Rimelig kort, men jeg synes også, det er utrolig vigtigt. Han har sådan aldrig skænket en tanke, at han egentlig skulle dø. Og han siger faktisk også på samme side. Og jeg plages tanken om, at jeg ikke vil have nogen tid til at gøre min opgave færdig. Hvilken opgave? Det anede jeg ikke. Det er måske sådan anden gang han egentlig erkender hans egentlig tilstedeværelse på jorden, hans eksistens. Tidligere der har han bare fyldt sit liv op med falske venner, elskerinder og så videre, og den der ydre, hvor han hjælper folk, der har brug for det. Men det er jo ikke nok nu. Han ved ikke, hvad hans opgave i livet er. Er hans opgave at være succesfuld og rig udenpå? Det ved man. Men han mener også, at man ikke kan dø uden at bekende sine løgne sådan over for venner eller lignende, men ikke over for en Gud. Fordi han ikke er sådan, som jeg sagde før, han er ikke særlig religiøs, og han mener i sig selv, at mennesket det er rimelig egoistisk. Og efter den her oplevelse efter floden, der siger han faktisk på et tidspunkt, at han egentlig ikke mener, at det hele er hans skyld, men faktisk menneskeheden. Det står fra side 58 midt, mener jeg. Jeg har ikke nogen venner længere. Jeg har kun medsamsvorne. Til gengæld er de vokset i antal. Det er hele menneskeheden. Han mener egentlig, at menneskeheden egentlig vil have taget det samme valg, som han gjorde. At vi egentlig også har været egoistiske i den samme situation. Og fordi vi er egoister ifølge Jean-Baptiste, så tænker vi på os selv først, og hvad der er bedst for os. Og ja, han mener egentlig også, at vi sådan er herre over vores eget liv, og derfor egentlig det der tilnavn, han bruger. Eller ja, den bodfærdige dommer, som han mener, han selv er. Og han mener heller ikke, der er selvfølgelig ikke nogen Gud til at straffe os. Men det er samfundets rolle til at straffe os. Eller ja, medborgerne i samfundet. Og enten så får du den her straf fysisk ved at sidde i fængsel, eller så er det din samvittighed, der vil nære dig resten af dit liv. I forhold til miljø, der befinder vi os i Amsterdam, i den her lille havnebar. Og her har Jean-Baptiste egentlig sådan, han har det godt, han har det fint. Har det varmt, dejligt rart. Det er så herinde, han møder ham den fremmede, hvor han så begynder at indlede den her samtale. Og igennem samtalen, der prøver han sådan på en måde at få fjernet den her skyld, den her enorme skyld, som han har på sine skuldre, og i stedet finde frem til, hvem han egentlig er som person, finde frem til, hvad hans måske opgave med livet er. Og det er egentlig det, som jeg tror, Albert Camus han prøver at symbolisere igennem de her vandringer, de har igennem byen, at jo længere de bevæger sig væk fra den her bar, de befinder sig på, jo dybere træder Jean-Baptiste ned i sit rigtige jeg. Temaen i den her tekst, der er selvfølgelig skylden, den skyld han påtager sig, eller halvt påtager sig efter den her oplevelse. Som sagt, så mener han ikke kun det er hans, men at det hele er menneskeheden. Og egentlig den måde han bliver straffet på den her, baggrund af den her oplevelse, det er egentlig hans samvittighed, som nærer ham dybt. Og ja, et andet tema er den her erkendelsesvej, som han må igennem fra at forlade sit i begyndelsen faste rammer i Paris, og så sker den her oplevelse, altså tage til Amsterdam, hvor han prøver at opnå den her erkendelse igennem den dialog, han har med ham den fremmede, og ved at tage de her vandringer og nå dybere og dybere ned i sit sind. Ja, men hvad handler den her tekst så egentlig om? Bog af Albert Camus. Altså personligt, jeg tror jeg selv, den handler om en mand, der aldrig har fundet sig selv. Han har påtaget sig en rolle, som derefter har levet efter. Ja, han er sådan nærmest en skuespiller.
Og det kan godt være, at han måske i begyndelsen har følt, at han har levet sådan et lykkeligt liv, men jeg mener stadig, at han har levet det modsatte. Der er for eksempel på det der tidspunkt, hvor vi hører, at han egentlig ikke på den måde hjalp for så at sige at hjælpe, men han ønskede egentlig, at folk omkring ham egentlig skulle se, at han var i gang med at hjælpe. Det handlede egentlig ikke om gerningen, men om folks reaktion på det, han egentlig gør. Og så går han selvfølgelig igennem den her oplevelse. Faldet i sig selv begynder, hans tidligere værdier og holdninger bliver tomme og indsigende. Det er dog først til sidst i bogen, hvor han egentlig får erkendt sin fejl, og så han egentlig kan fortsætte sit liv, et mere enkelt liv, et mere simpelt. Om det så for sent at få et sandt liv, om han nu egentlig har fundet sig selv, ja, det vides ikke. Jamen, i begyndelsen af bogen, der prøver han egentlig at opfylde sit liv på en måde med falske venner, kvinder, druk og så videre. Så han lever egentlig sådan et meningsløst liv. Der er intet formål i hans liv. Og som jeg også sagde før, så siger han jo på det der tidspunkt, altså hvad er hans opgave med livet? Det ved han ikke. Jamen i sig selv, titlen i sig selv på bogen Faldet, jamen det beskriver egentlig fint hans sådan, sociale og sådan, mentale fald. Men jeg synes også på den anden side, at det er vigtigt at huske, at han sådan, til sidst i bogen igen selverkendelse egentlig stiger fra noget, der var meningsløst, til noget, der er mere meningsfuldt. Det kan godt være, at han egentlig ikke, altså han har jo selvfølgelig ikke de samme materielle muligheder og kontakter og så videre, som han havde, dengang han levede i Paris. Men han har nu fundet noget, der er større i livet. Og det er jo egentlig også det, vi har hørt, altså i forhold til Albert Camus, den her absurditet. Altså det er jo absurd, at man egentlig som moderne menneske befinder sig i noget, der er ligegyldigt og indsigende. Og det er sådan igennem hans tekster, der prøver han egentlig at opfordre hans hovedpersoner til at gøre oprør mod det her. Og det er egentlig også det, der sker her, hvor vi til sidst får resultatet. Meningsfuldt liv. Det var det.